Og velkommen til en ny episode af mit Let's Play. Vi skal hente en trailer, eller få læsset vores trailer her. Jeg har fået en opgave her til. Og hvor vi lige skal hente, det vil jeg lige lade vente. Det er en overraskelse. Vi skal faktisk bare lige ind her. Og så skal vi ind her. Fordi at vi har fået et læs tomme paller ned til Spanien. Så nu skal vi ned i varmen. Det bliver bare godt. Så vi se, hvor vi skal have den hen. Skal vi der? Så der låner vi lige lidt af vejen her. Jeg tror jeg godt. Sådan. Der kommer ikke så meget til mig her. Så vi kan ramme her. Det tror jeg slet ikke vi er. Vi gør noget. Vi kører lige frem her. Kører vi herovre. Sådan der. Sådan der. Nu skal jeg tage dem der. Så, og vi går op. Tænker jeg. Nå, det var meget, meget, meget bedre. Sådan. Sådan, bare en sluk. Og læsse. Sådan. Nu skal jeg lige se, hvornår vi skal sove. Det skal vi. 4 timer. Så det vil sige, det er... Det er klokken 9 eller sådan noget. Der fjerner vi lidt af det. Så jamen, vi ikke kan... med den der dårlige GPS. Yes, men så derfor vi simpelthen, nej, vi derfor vi skal ind her til Spanien. Venstre. Ja, kom nu. Nej. Sådan. Wow.
Og skal vi op her til højre. Så vil jeg håbe, at I har haft en rigtig, rigtig god vin. Det har jeg. Jeg har været til svigermors fødselsdag. Og det er jo mega rart at komme ud og få gratis mad. Det kan jeg godt. Det elsker jeg. Det er simpelthen min livret. Så skal vi simpelthen være større. Den er ikke alt for god ved GPS der. Jeg bliver nødt til at tage den her fra. Jeg kan ikke, simpelthen ikke se, hvor stærkt den kører her. Det er en lille smule træt af. Der må jeg købe bare en anden GPS på et tidspunkt. Ja, så skal vi til højre her. Det kan vi godt nå, inden den kommer. Sådan der. Og så skal vi bare følge vejen lidt. Jeg tror, vi skal på motorvejen. Så farblom tæt til 80. Skal den godt nok lige slæve lidt. Men vi har jo også 20 tons efter os. Plus 3 eller lastbil. Så det bliver jo til lidt. Stedet det går. Vi behøver ikke at tanke. Hvad så, brændstof? Hele vejen rundt i rundkysten. Sådan der. Yes, sir. Så kan vi jo tage den her, så skal vi nemlig ikke holde helt stille. Det er jo det værste ved at køre i Frankrig, det er alle de betalingsveje. Det har jeg jo nok nævnt før. Det er jo private veje. Så det er nogen, der køber et stykke vej. Så står de så op for vedligeholdelsen af det, men til gengæld skal du så betale for. Sådan er det. Nu må vi bare lære at leve med. Der er en plads til os. Det gør den ikke. Jo, det gør den. Så. Så skal vi op på de 90. Og det er ude. Men vi skal faktisk også snart ind og sove. Vi venter lige lidt. Men vi kører lidt derude. Så er jeg tilbage igen.
der er altså også betalingsvej. Det er der jo ikke at gøre ved. Man må jo bare komme med muldvarpskin, så få betalt. Så. Det er første gang, jeg skal køre hernede, så det bliver mega spændende. Vi kan lige køre ind og tanke, når vi lige er her. Så skal vi da ikke tænke mere på det. Så fylder vi lige op. Nu må vi se, hvor meget der kan være på. Og diesel, der er del med billig og tanke hernede der. 20 kroner og 82. Sådan. Og 457 liter. 3.500. Ej, det er også en slat penge, må man sige. Ja, vi skal videre. Nu ser vi, om vi kan komme ud her. Hvis nogen blinker lidt, så kan det være, at der er nogen, der er blinket og holder tilbage. Yes. Det var da dejligt. Så har vi jo heller, der er blinket med. Jeg synes, tror de jo bare, at jeg vil ud over her. Man. Det kan vi jo ikke i den gamle skal, ja. Skal vi jo faktisk trække ind i det næste spor. Men så længe der er optrukket linjer, så må vi jo ikke. Og der er politi. Så går det jo simpelthen derude af, ikke? Men det er jo rigtig fint her i Spanien, hvis man ellers skulle se det på grund af mørket. Jeg er straks tilbage, når vi nærmer os vores destination. Thank you.
Så er vi snart ved at være fremme. Der er lige betalingsstander her, så vi skal igennem. Så har vi 95 km tilbage. Så ja, det er fint at køre her i Spanien. Også fra der er nogle hæftige bakker. Og det er været lidt hårdt for den gamle Scania. Ja, den er nu klar til mig, jeg synes. Der har ikke været noget der. Men vi er lidt pres, fordi jeg må køre 1 time og 55 minutter. Og vi har 1 time og 16 minutter. Og vi skal jo helst ikke overskride. Hvad er den så? Der er så små. Kører vildt til. Kører det. Men jeg kører for lang tid. Det går. Så. Ja, det var ikke så lang tid før vi er der. Valencia skal vi tage. Giver den noget gas, og så regner jeg da med, at vi snart får. Så skal vi faktisk her. Nu er vi forbi Barcelona. Så skal vi her. Kører bare. Og jeg er så ked af, at jeg kommer til at køre så meget i mørke, men jeg skal godt lige prøve at se, om jeg ikke kan få til at passe lidt bedre til næste gang. Så vi ikke kører, så vi også rent faktisk prøve at køre i dagslys. Det kunne da være lidt sjovt. Men der er jo mange lastbiler, der vælger at køre om natten. Da der ikke er så meget trafik om natten. Så kommer de sådan lidt roligere frem. Hvilket jeg godt kan forstå. Så fandt vi Valencia. Skal vi bare lige se. Skal vi lige... Vi skal faktisk... Nu er faktisk ikke kørst der. Det var ikke lige med i min plan her. Træt. Det er ikke så godt. Arh, jeg tror, vi når det. Vi skal jo bare lige ind og læse det af. Så skal vi finde et sted at sove.
Nej, vi skal have. Må jeg lige flytte sig lidt. Sådan. Nu var lidt mis. Ja, det går nok. Nå, så. Der må vi da også snart være for. Så skal vi af her. Yes, sir. Vi vil se, hvad vi så skal her. Ej, nu kan vi da begynde at se målet. Nå, så kører til ham tilbage. Nå, en time. Nå, det skal vi nok gøre. Det var dejligt. Skal vi fra her. Hjælper det på det? Skal vi jo faktisk af her. Så kommer vi ind i byen til palmer, sol og sommer. Skal vi af her. Må vi kun køre 40, ja. Så gør vi jo det. Og så skal vi hele vejen rundt her. Nej, der er vi jo lidt. Og så skal vi fra her. Nå, den skal vi kunne op. Skal vi. Yes. Så skal vi ned her. Så kan I godt åbne. Holds der ankommet. Der. Så det får de der var. Ingen problemer i det. De kan få det med mig lige lagt, som jeg kan være. Og da. Så skal vi have med. Og nu begynder jeg at blive rigtig træt. Så er det sandt. Yes. Og så kom vi lidt længere op i niveau. Men det kunne være, at vi skulle ringe og sige, at vi har fået læs af. Og så vi kører hen og sover. Det er Holst. Jeg har fået læs af hernede i Valencia.
Og jeg vil køre hen og få sovet lidt. Og så vil jeg vende tilbage lige så snart jeg er klar igen. Ja, det, jeg skal nok lige ringe. Hej hej. Yes, men det var helt i orden med den. Så vi kører herhen på værkstedet. Og se om vi ikke kan låne en soveplads her. Det tror jeg nu nok vi kan. Og så var det jo faktisk det vi nåede for den gang. Jeg håber ikke der har været for meget timelapse med i den. Men I må gerne lige smide en kommentar hvis I synes at min timelapse de er for lang. Så må jeg jo finde på et eller andet. Så, men jeg vil køre hen og sove. Og så ses vi igen på onsdag forhåbentlig. Men kan I have det godt så længe. Hej med jer.